Og så Thomas, han vil også have kaffe. Ja. Har du kaffe med? Hvor er kaffen af? Jeg vil bare komme og sige en ny kaffe, uden at komme med nogle rundstøver. Jeg tror, at Stefan Mette har også kaffe med. Det er nemlig sukker. Det er rigtig. Ja, og det er jo ikke. Jeg har været inde og kigge på det hjemmeside. Du kigger priser. Der står ikke noget om det. Vi skal jo lige huske på én ting, uanset hvor stor begejstringen bliver, så skal vi sidde ned, når vi kører. Sådan af hensyn til sikkerheden. Så nu triller vi ud over den lille ø, og Bjarne, han er toastmaster, han fortæller alt, hvad der er at sige godt. Så det er ikke sikkert, at han siger noget i dag. Ja. Ja. Vi tror ikke på dig. Ja. Hvem er han til at afløse, når man er tager med ham? Det er en verden, der lever i. Jamen, det var en drømverden. Den var perfekt, jo. Ej, flot. Også nødt til at sætte op. Den var tårnfasen, ikke? Men jeg har ikke været besøg nu. Den gror bare lidt ukrudt op, kan I se. Det er helt stort. Ej, det er helt stort. Så kunne jeg op og tømme. Så siger man til chaufførerne, hvis I vil have fri, så skal I gøre det her i maj måned, fordi efter maj, så er der altså slut. Det er dag efter. Sådan er det med mænd, men. Hvor er det lige i sætningen, det er gået galt? Jeg forstår det simpelthen ikke. Der er en købmand derovre. Ja, der er en købmand. Nej, der er fugtbunden herude. Hvis du skal have, så skal du stille dig ud og filme den anden vej. Og så lige et skridt tilbage. Bøjden Fyns Hav. Nå. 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 Kan du ikke sælge den?
hvad skal jeg sige? 50 km i den retning. Nå, okay. Jeg tager hele vejen rundt. Overhovedet ikke. Så vil jeg vente på. Det er aftrykket, det er derfor, vi sidder os heroppe i den her gang. Det kan være, du vil høre også måske. Eller hvad? Nej. Jeg fandt den. Det er da jord. Jeg fandt den. Way! Du har rundt i lotteriet. Jeg skal lige spørge, er der nogen, der er bange for hunden? Ja, vi også synes, jeg bliver syg. Den kommer ud som raket, gør ind over knurrene, men den vil bare snakke. Nå, okay. Det er vandet godt. Det glæder mig til. Ja, vi skal have det. Ja, vi skal have det. Ja, vi skal have det. Han kommer med nogle sko, og han kan finde ud af pladsen. Ja, og de står lige bare så spørgsmål. Jo, det er sjovt. Det er sjovt. Ja. Det var en mærk. Det var godt, Lars. Kom lige. Nej. Jeg tager noget til den her. Alle ser det ikke godt. Jeg ved ikke, om den der kraft. Nej, det er Olsen. Ja, det er det. Jeg tager den. 13:25, ikke? Så er jeg jo lige. Ja, men sådan er det. Ja, det er jo lige. Ja, det er jo lige. Ja, det er jo lige. Ja, det er dem med de unge ben, de må stå. Resten må sætte jer ned. Og ned ad vejen, men altså... altså ved du virkelig ind at se dem, altså? For de holder jo også lidt øje derude. Skal jeg ikke med nu? Har jeg været her længe nok? Ja, det var godt. Nej, det kan du ikke. Jeg håber, at jeg får en god dag. Det er fandme op, at jeg synes for dig, hvis du sad helt alene herovre, mand. Nå, for grej, så kunne jeg fandme da få en hyggelig dag. Så, lidt ærgerligt, at det ikke skulle med, men... Det kunne de andre også. Farvel, Charling. Ja, det er jo ikke det. Der er jo kun været det, de folk på, der kan være. Den tager jeg til igen. Du kan sætte ned i hjørnet der. Hold nu kæft. Jamen, det er modstand for modstand hele tiden. Det er jo op ad bakke. Jeg er træt. Jeg er simpelthen træt. Det er godt, du snakker. Ja, det var det. Jeg har lidt land, så har jeg fri fra til 10. Nej. Det var med jeg skal have et sted, hvor der er landfast.
Hvor sat mig nu vælter rundt kraftigt med som en anden. Skal vi ikke ud af en badetur, eller hvad? Men Malte er faktisk dejligt. Han skal ud og shoppe. Nej, det her shoppe. Ikke shoppe. Han skal ud og shoppe. Nej, det tror jeg ikke, han skal. Vel, tak for at komme hjem. Tak for i dag. Selv tak. Det gør vi. Hvem er ved, hvad det her er? Det er jo et bundløst hul, sådan en der. Nej, vi skal på skarpe, vi skal besøge Futon-museet. Besøge Blossom-hesten af Futon, eller? Okay.